Hej, jeg hedder Sofie, og jeg er i gang med et nyt pigeprogram på TV-Ungdom. Hej, og velkommen til Fancy Fredag. Vi er ude og snakke med Svendstrup og Vellenbo. Vi sidder herude på skråen sammen med Christoffer en lille time, inden han skal på scenen. Hej Sara. Hej. Synes du, det er sjovt at være her? Ja, det synes jeg. Jeg synes også, det er meget spændende. Vi lærer mange nye ting.